Hej, mit navn er Anders Knappe. Jeg er transportminister, og vi skal snakke om tvungen brug af cykelhjelm. I dag så er vi ikke tvunget til at skulle bruge cykelhjelm, men der er flere, der gerne vil have, at det skal være tvunget. Men det vil skabe en masse klager og en masse brok hos de forskellige borgere. Og det er ens egen beslutning og ens eget ansvar, at man faktisk skal sørge for at selv kunne bestemme, hvad det er, man vil og hvad man ikke vil. Det skal ikke være sådan tvunget. Mange vil være frustrerede eller blive sure, og så vil der komme en masse problemer, og der vil være færre, der cykler. Det vil være svært at håndtere alle de her cyklister, fordi det vil kræve mere arbejdskraft fra politiet, og det vil kræve flere penge, flere arbejdstimer, og det vil fjerne fokus fra det vigtige som forbrydelser som voldtægt og tyveri osv. Det skal ikke være et krav, og for eksempel hvis vi kigger på Norge, så har de prøvet det, og det som der faktisk skete, fandt en seniorforsker ud, han hedder Aslak Fyri, og han fandt ud af, at hvis det var, at det var tvunget brug, så kørte cyklisterne hurtigere. Men det der skete, det var, at der var sket flere uheld, fordi at de havde cykelhjelm, det var sikkert, de kunne køre hurtigere, men der kom flere til skade, fordi de følte sig så trygge, at de kunne køre så hurtigt. I Danmark, der kører vi trygt og fint, og det har jo ikke været en regel eller en lov, altså for evigt, med at man skal skulle bruge cykelhjelm. Det har været ens eget valg, så hvorfor skal man svinges til noget nu, som man ikke har været tvunget til før? Og det der med bøderne, hvis det er, at du bliver taget, og du ikke er særlig velhavende, og ikke har særlig mange penge, eller står i et økonomisk problem, hvad gør man så? Det er ikke godt for dem. Og du betaler alligevel skat til staten, for at politiet de skal gøre noget nyttigt. Hvorfor skal de stå på gaden og tage bøder for nogen, der har en cykelhjelm på, eller ikke har en cykelhjelm på, hedder det. Når de lige så godt kunne være i gang med at efterforske en sag, som var meget vigtigere. Altså uden ressourcerne. Det er jo for vores egen skyld, at vi har politiet. Det er ikke fordi, at de skal rende rundt og finde bøder til, og bare for at få penge ind til staten eller regeringen. Så det er ikke sikrere at cykle med cykelhjelm, fordi at vi vil føle os tryggere og køre hurtigere, og der vil ske flere uheld. I hvert fald ifølge den norske undersøgelse. Og det var det.